I Danmark har vi demokrati. Dette blev indført med Danmarks Riges Grundlov, som blev underskrevet af kong Frederik den 7. den 5. juni 1849, som markerede overgangen fra enevælde til demokrati. Den 5. juni markerer hvert år Grundlovsdag, som er en helligdag, hvor danske borgere har fri fra arbejde og skole. Enevælde vil sige, at kongen og rigsrådet, som var en samling adelige sammen med kirken, bestemte alle love. For eksempel måtte man ikke tale grimt om kongen og Gud. Her havde folket ingen indflydelse på lovene, og folket blev på nogle punkter undertrykt af staten. Demokrati er en sammensætning af de græske ord demos, som betyder folk, og kratos, som betyder magt. Cirka hvert 4 år bliver der afholdt valg i Danmark, og befolkningen stemmer om, hvem der skal være statsminister, og hvilke partier der skal i Folketinget, som er Danmarks parlament. Statsministeren leder regeringen, som er de største partier i Folketinget. Med grundloven sikrer vi os ytringsfrihed, som betyder, at vi må sige og tænke, hvad vi vil, at censur ikke kan genindføres, hvilket vil sige, at aviser, blade og lignende må skrive, hvad de vil, og at man frit kan forsamle sig og afholde fredelige demonstrationer, uden at blive straffet for det, noget som man ikke kunne under enevælden.